Det lignede det, ikke? Jo. Den har jeg lyst til. Ja. Det er det. Vi får være ferie. Kun børn. Kun børn. Den husker det godt. Hvor var det egentlig? Kunne ikke lige nå en fast, at du så den måde?
Er nogen af dine, hva'? Yeah.
Det var ikke den, der var der.